Katty, Katty, ved du hvad? Katty, det er sgu ikke så godt, du. Nej, ved du hvad? Jeg er nødt til at... Kan du lige smutte en gang der? Så ja. Katty, Katty, det nu... Nej, men Katty, hør her. Det er fordi Katty er faktisk på vej ned på apoteket, ikke? Ja, så jeg har ikke tid til at snakke med dig med Katty. Nej. Ja. Ja, ja. Ja, men det er godt, Katty. Ja. Ja, ja. Ja, men det er godt, Katty. Ja. Ja, ja. Ja, men det er godt, Katty. Ja. Ja, ja. Ja, men det er godt, Katty. Hva? Ja. Ja, det er godt. Hej, Katty. Det var Katty. Nå, men det var bare for det til... Ja, det kunne være, I var sådan lidt langsom video. Nej, det er jo for det til Katty. Katty og mig, ikke? Vi kom sådan tilfældigvis sådan til at sludre om nu det her med ægteskabet. Det er sgu da egentlig noget mærkeligt noget, hva'? Jeg kan se, I mange par dernede, I giver mig ret. Det er sgu da noget underligt noget, det der med ægteskabet. Altså, tag nu for eksempel Erling og mig, ikke også? Vi har været sammen hele livet og foretaget os de samme ting derud og derind. Og, det er jo godt nok jo. Men ved I hvad, det er sgu da lidt ligesom, hvis man nu har én livret. Stegt flæsk for eksempel. Og man så kun får det at spise hver dag i 30 år. Hvad mener du, så kunne man godt på et tidspunkt trænge til en gang frikadeller, ikke også? Bare sådan som noget ny inspiration. Og hvis man på samme måde godt kunne tænke sig lidt ny inspiration i sit samme liv, så må man altså tage et initiativ. Så ved I hvad? Jeg siger til Erling derhjemme, ved du hvad, lille Erlemand? Jeg har gået og tænkt på, om ikke at vi to, vi skal finde på noget nyt at lave sammen. Jamen det lyder da fornuftigt, siger Erling så. Så går du med ud i at brygge og så hjælp med at fjerne de fedtpropper, der står på kloakken til. Nej, altså Erling, for hundet af. Brug nu din fantasi, altså. Læg lidt på låget, Erling. Altså, ægteskabet, jo. Ægteskabet, det er fuldkommen ligesom med en bil, Erling. Altså, hvis ikke det får en ordentlig eftersyn en gang imellem, så holder det sgu ikke særlig længe. Nej, jo. Og Erling, du er alle burde da vide, at det er meget vigtigt at fokusere ekstra grundigt på undervognen. Ja, så var det ligesom begyndt at dæmme for ham. Fordi for sådan en mandfolk som Erling, der er sex næsten lige så vigtigt som korrekt dæktryk på bilen. Og i sådan et parforhold, der er vi kvinder altså nødt til at vise, at vi tør at stå ved vores seksualitet. Ja, altså os, der har det i os, vi gør det jo bare. Ja, der må I andre jo nok lige læse jer til det, jo. Men se, her kan jeg jo så varmt anbefale de her bøger, der hedder sådan noget som 50 Shades of Grey. Ja, det er sådan noget ugens rapport for damer. De handler blandt andet en hel del om sådan noget lak og læder, halløjsa. Ja, det bestemte jeg mig sgu for, at vi skulle prøve af hjemme, også hjemme på Majsevænget. Ej, nu kan jeg godt se, nu bliver I helt forskrækket og tænker. Så sidder I der og tænker, hvordan i alverden griber man så lige så noget andet. Altså, det skal jeg fortælle jer. Prøv at starte med at skabe nogle rammer, der gør din mand tryg, ikke også? Ja, altså sådan en parterapeut, han ville jo nok have foreslået et weekendophold med noget candlelight dinner og sådan noget. Det er overhovedet ikke nødvendigt. Nej, nej. Nej, de fleste mandfolk, de vil simpelthen være glade nok for en gang krebinetter med stuet grønærter til. Det synes Erling i hvert fald er sexet. Og ved I hvad? Når man så sidder der og nipper til hinandens krebinetter, så er der, man skal træde i aktion. Så jeg siger til Erling, ved du hvad, bedteskat? Nu kan du stille og roligt tage ud af bordet, og så gå ud på dit værksted, som du plejer. Så kommer jeg lige om lidt omklædt. Ja, altså her, der skal man fløjten fisk med ikke spare på noget da. Nej, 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 inden for det her lak og læder, halløjsa, der er udstyr, det er jo alfa og omega. Jo, se, altså jeg havde jo købt lange støvler og halsbånd og corsage og sager. Ja, jeg havde sgu ikke lige fået det der talkum med til, når jeg skulle skrue mig ned i det her plastik corsage der. Men ved I hvad, jeg drysset med lidt kartoffelmel, og så gik det fint, ja. Sådan en pisk. I ved godt, man skal have sådan en pisk, ikke også? Ja, sådan en havde jeg altså ikke købt med. Nej, altså sådan en javertus, den ville jeg fløjten fisk med, da ikke offre 698 kroner på.
Nej, så ude i entréen, ikke? Der snuppede jeg bare sådan lige et arvestykke fra min faster i Sønderjylland. Ja, det er sådan en klokkestreng med motiver fra krigen i 1864. Så var jeg klar. Og så gik jeg ud til Erling i værkstedet og altså nu har Erling jo ikke læst de her bøger, vel? Og hans erfaring med det her lak og læder, det kan godt nok ligge på et møgbitte sted der. Ja, med mindre det drejer sig om autolak, det er klart jo. Men ved I hvad? Han havde lige godt gjort, hvad han kunne. Det skal han altså have. Det havde han. Altså, det var så lidt voldsomt i første omgang at se ham stå der, kun iført sin gummistøvle og sin gamle lædervest og sin Q8-kasket. Men da jeg sådan ligesom så havde fået fordøjet det indtryk, så skulle jeg jo så til at have ham lænket til hans høvelbænk, jo. Ja, jeg kunne sgu ikke lige finde sådan noget kædeværk med hængelås og sådan noget der. Men Erling, han havde for nylig været i Silvan, og der havde han købt 500 assorterede plastikstrips. Nå, se, han skulle jo gerne ligge på maven på den her høvelbænk, jo. Men nu har Erling sådan en ret flot rundbuestil. Så når jeg sådan havde fået hans hoved godt dernede mod høvelbænken, svup, så vippet benen op. Og når jeg så havde fået skruet hans ben rigtig godt og grundigt i den plads, svup, så vippet hovedet op i den anden ende der. Altså, der skulle en hel del plastikstrips til, før han lå der. Nå. Så var det jo så, at jeg skulle til at give ham det her rap bag i med klokkestreng. Det kan sgu godt være, at lige fik dasket lidt vel hårdt nok til en. Jo. Der gik i hvert fald sådan hen ved 3 dage før aftegningen af Dybbøl Mølle i Korsting fortog sig heromme fra det her område her. Jamen ved I hvad, det var ikke kønt, det var det. Det var helt blå. Det var helt hævet. Ej, det var ikke godt. Det var lige i det øjeblik, ved I hvad? Der kom jeg i tanke om, jeg skulle da glemt at tage mine ører på. Jamen ved I hvad? Så er nogle af mandfolk fuldstændig vilde med sig. Så er nogle havde selvfølgelig også købt derinde i butikken, ikke? Så dem styrte de jo ind i entréen og finder frem af skuffen, men så ringede telefonen. Det var Katy. Jo, og Katy, hun kunne fortælle, at hun havde fået en ny opvaskemaskine. Og det var en Siemens med bestikbakke og automatisk afkalkning, og det kan nok være. Og inden jeg fik set dem om, så havde Katy og mig skvadret i en time. Pludselig så kommer jeg i tanke om stakkels Erling, der ligger fastspændt til sin høvelbænk ude på værkstedet. Og jeg farer derud og ser, at han er helt sunken sammen. Jamen, han var nærmest bevidstløs. Det var som om al luften var gået ud af ham der. Ved I hvad? Det tog nabo hen ved 20 minutter at fjerne alle plastikstripsene med en bedetang. Og nabo og jeg, vi får så stavlet Erling ind i hans øreklapstol lidt i stuen herovre, og jeg får så plantet sådan en åben bajer i næven af ham. Men da han efter en time ikke engang har gjort anstalter til at tage en tår, så blev jeg bange. Ja, så ringte jeg efter lægen, og han kommer farende og kaster et blik på Erling og siger, her er du mildeste Gud, den er jo helt gal. Erling, han skal have fuldkommen ro, og så skrev han så en recept ud på nogle sovepiller, som jeg lige kunne rende ned og hente ned på apoteket. Jo, doktor, siger jeg så, det er da godt nok, men hvornår skal jeg give ham de der sovepiller? Så siger jeg, doktor, hørte du af, hvad jeg sagde til dig, min kaninus? Erling, han skal have fuldkommen ro, så de sovepiller, dem skal du fløjte en fisk med dig selv til.